Thomas. Hvor tit tror du 9. klasse går i byen? Går i byen? Det gør de ikke. Ej, 9. klasse? Ej, de går ikke i byen. Ej, det gør de godt nok ikke. Det vil jo være et kæmpe tillidsbrud. Ej, men det kan være, at de har hørt om deres onklers fædres mor. Hun har måske prøvet at gå i byen. Ej, ikke 9. klasse. Det har de altså ikke. Men nu går de jo i 9. klasse, og de fleste af dem er 16, så tror du ikke snart, de er nået dertil? Noget til hvad? Til at drikke? Øl? Du siger til mig, at 9. klasse, de simpelthen går ud og drikker øl i weekenderne, og lægger en flødehinde nede i maven, så de bare kan drikke og drikke og drikke, indtil de lige tager en lille bitte smule sodavand, så de springer flødehinden. Er det det, du siger til mig? Du siger simpelthen, står du der og siger, at 9. klasse kunne finde på at gå i byen på en torsdag og komme i skole med tømmermænd på en fredag? Er det det, du siger til mig? Nej, ikke 9. klasse. Det vil jeg da tro, de fleste af dem gør. Hvad er det, du prøver på? Vil du have en eller anden præmie? Det der, det kan vi ikke bruge til noget. Det er fuldstændig ude af kontekst. Jeg tror bare, vi stopper den her. Sluk det kamera.